hedder Jens Gelsjødt, og jeg er billedhugger. Og jeg er på min værksted i Odense, mit galleri. Og jeg laver skulpturer massevis, og har en masse folk, der også laver skulpturer for mig, og happenings, og alt muligt i hele verden, og i Næsby i Odense. Jeg er 65 år. Jeg er født i 1954 i Frederikssund, altså på Nordsjælland. Og jeg er sådan en barn, der er opvokset i sådan en ghetto. Socialt boligbyggeri, søn af en enlig mor. Og dampbarn. Altså et barn, der er meget knald på. Og det har været hele tiden. Og jeg kom i skole der som første klasse. Og når noget dampbørn hader, så er det skolelærer. Noget skolelærer hader, så er det dampbørn. Så det gik. Jeg havde en slidsom tid i skolen, altså det er let at sige. Jeg tænker ikke, at jeg er lidt mobbet, fordi altså det er der mange, der ikke ved, men vi ghettobørn, vi bliver faktisk sjældent mobbet, fordi at vi er så mange fra ghettoen i de lokale skoler, så hvis vi bliver mobbet, så banker vi bare alle de andre. Så på den måde havde jeg nogle problemer med kammeraterne, men skolelærerne var der selv mange problemer. Og i 8. klasse bliver jeg spidt ud af skolen. Min mor dør af brystkræft, og det gjorde mig ikke mere urolig i skolen, og så smed de mig ud af skolen, simpelthen fordi jeg var for urolig, mente de. I 1968, og det var det fedeste tidspunkt overhovedet, vi smed ud af skolen på. Altså ungdomsoprøret var fuld gang i den, og alle de unge ville lave oprør, og de kom ud fra universiteterne, og ville fortælle os alt det, de havde lært på universiteterne. Alle de andre ville bare være langhåret, ryge en masse has, og drikke en masse bajer, og høre en masse rockmusik. Og jeg passede rigtig godt til de andre, kan man sige. Det passede godt til mit nye uddannelsesniveau. Så jeg sprang ud som hippie i en alder af 14 år faktisk, og fik arbejde på arbejdspladserne, og det var noget opreklameret lort. Altså, der var ingen penge. Jeg tror, jeg arbejdede 40 timer på en arbejdsplads og fik 25 kroner af løn eller sådan noget. Det passede på ingen måde til min nye hasforbrug, så jeg var dybt skuffet, og jeg anede faktisk ikke, hvad jeg skulle gøre. Og jeg havde sådan en økonomisk krise. Min første store økonomiske krise var som 14-årig. Men så fandt jeg ud af, at jeg har altid været skide god til at lave noget med mine hænder. Så jeg startede med at lave bælter og tasker. Og det solgte jeg inde på Strøget i København. Sort. Og det gik helt fantastisk. Og alle ville have bælter og tasker. Det der lille hippiebarn, som selv havde lavet sine bælter og tasker. Så det gik faktisk helt utroligt. Så jeg startede faktisk som selvstændig erhvervsdrivende som 14-årig. Og alt hvad jeg brugte og alt hvad jeg tjente blev straks brugt på has og LSD og speed og alt. Jeg var en af de der børn, der har suget absolut mest i mig i Københavnsområdet, det må man nok sige. Så jeg havde en fest i lang tid, det må man nok sige, der var virkelig gang ind. Det var en lidt hård tid, men også sjov tid, synes jeg faktisk. Og på et tidspunkt der som 17-årig, der min far var selvfølgelig, jeg flyttede ind til min far, min mor døde, jeg flyttede ind til min far. Og min far var ret nervøs for mig og havde prøvet at gøre alt muligt for at undgå, at jeg kom ind i det der stofmisbrug og sådan noget. Men det kunne ikke lade sig gøre, det var for stærkt det miljø der. Så spurgte han mig på et tidspunkt, om jeg ville ud at rejse, om jeg ikke havde lyst til at tage til Indien. At Indien, altså i starten af 70'erne at få lov til at tage Indien, det kunne simpelthen ikke gå galt. Ikke? Altså jeg var hippie, og jeg var sendt buddhist, og jeg havde langt hår, og jeg stod med min store organisk jakke med hvad hedder det, store broderier på, og det lugtede lidt af hund, og jeg havde en tværfløjte siderne, og kunne spille vemodigt i Bellmans, og en Tino med klub om halsen, og så spørger manden mig, om jeg vil til Indien. Ja, så det ville jeg fandme gerne. Og så siger han, fint, jeg har købt en billet, den går fra Jylland. Jeg har heller aldrig været i Jylland. Så jeg kom til Indien og Jylland, samtidig det er stort for en københavner, der, ikke? Så jeg tog afsted der, og der opdagede, da jeg så tog over på, i Jylland, så opdagede jeg så, at den gamle snede i Red, han havde simpelthen meldt mig på en rejsende højskole. Starten på Amdi Petersens imperium på Fanø, som startede der. Og der mødte jeg den anden del af ungdomsoprøret, altså alle de kloge, de gik rundt over, hvad hedder det, læste lidt bog, skrev med Mao Tung og sådan noget, og jeg synes ikke, at det lille bog, skrevet med Mao Tung, var særlig interessant, men det synes de. Og jeg passede i virkeligheden ikke særlig godt. Jeg kunne spille guitar, det var sådan noget under, og jeg mediterede også, fordi jeg var selv buddhist og sådan noget. En af pigerne blev sat til at opdrage mig. En ældre kvinde på 23, jeg var 18. Hun blev sat til at opdrage mig hele vejen. Amdi Petersen, som så sørgede for, at hun skulle opdrage mig til den rette revolutionære ånd. Og hende scorede jeg bagefter, og jeg er stadigvæk gift med hende.
Så denne ældre kvinde, som nu er blevet 70, jeg er 65, opdrager mig stadigvæk hver eneste dag, tror jeg, hun prøver at opdrage mig. Det er et livsprojekt, hun har fået fat i det her. En svinehundproduktion, hvor de ligger her i massevæsen. Det er meget mærkeligt ud. Se, vi laver nogle ark, de her, og så bliver det skåret over. Det er der, hvor vi kan lave så mange. Og de fleste jyderne, der kommer her, de er jo sikre på, at det her det er affald. Og så spiller ej, må vi godt købe det billigt, ikke? For det er jyde. Tænker, der er nok et eller andet, vi kan købe billigt. Og hvad er det? Og så det er bare fordi, vi bruger trillebør til at transportere det rundt med. Men det er sikkert noget, der ligger i trillebør, det er nødvendigvis møg, der skal ud, ikke? Så det har vi faktisk meget, meget sjovt ud af, det her indimellem. Okay. Selvom relativt billigt det her, fordi det er ligesom også støtteskulptur for at få det til. Når vi, det er meget at finansiere opsætningerne på, inde på rundt omkring og rejserne til Hongkong og sådan noget. Og det finansierer blandt andet ved det her. Og de der så små, små figurer nede bagved er til at finansiere selve solceller op på taget. Og på den måde så finansierer vi det ved at lave en hel masse af den type, som relaterer sig til noget andet. Og det gør det her i den grad. De er ret flotte, ikke? Jo. Ja. At man bør simpelthen have en hver bør sådan en stående. Ja. Der er meget forskel på at se børn, der dør af sult i Afghanistan, og høre om det. Det er ikke det samme. Altså, jeg er rystet over det. Og jeg tror, jeg også opdagede, at jeg var vanvittigt privilegeret. Altså, jeg kom fra et underprivilegeret sted, altså fra ghettoen, hvor vi faktisk bare var sådan nogle skodunger jo. Og så opdagede jeg lige pludselig, at de der skodunger i Afghanistan, de havde det bare meget, meget, meget værre end mig. De døde simpelthen. Og det virkede sgu et eller andet på mig. Altså, hold op, hvor er vi privilegeret? Hvor er jeg privilegeret? Sådan har jeg haft det siden dengang. Har jeg vidst, at jeg var vildt privilegeret, jeg boede i privilegeret del af verden. Så jeg kom hjem fra den tur og blev socialist og flyttede kollektiv i Odense. Det er derfor, jeg er her i Odense. Arbejde med, kan man sige, med at indføre socialismen i Danmark. Det gik ikke så godt, men vi forsøgte i hvert fald. Jeg gik i lære på Lindeværftet som smed og blev leder af lærlingbevægelsen. Og blev skidegod til at organisere. Fordi vi dengang på venstrefløjen havde en idé om, at det var arbejderklassen, der skulle frelse verden, og så skulle man være en del af arbejderklassen. Og så derfor gik jeg i lære som smed. Men det interesserede mig også. Altså håndværk interesserede mig, smedehåndværk interesserede mig særdeleshed. Så jeg kunne godt lide det. Så det var ikke sådan lidt. Det var også fordi, jeg godt kunne lide det. Og jeg skulle lave et eller andet. Jeg skulle tjene penge et eller andet sted, trods alt. Og enten skulle jeg tjene penge på at lave smykker, eller lave, hvad hedder det, bælter igen. Det, så skulle jeg tjene penge på et almindeligt arbejde. Og jeg valgte det almindelige arbejde på Lindeværftet. Jeg forlod værftet efter 2 år, og jeg har været 2 år så smed. Så gik jeg ud i værftet, og jeg kunne ikke få arbejde, fordi jeg var kendt som sådan en rød smed i Odense. Jeg havde lavet en masse oppositionsblade og sådan nogle ting, hvor jeg var redaktør for. Så jeg, hvad hedder det, så jeg kunne ikke få arbejde, og det passede mig også fint, fordi jeg satte ned i min kælder og lavede øreringe til min kone. Metalørringe, for nu er jeg blevet metalarbejder. Så jeg tog virkelig det gamle job op, som jeg havde for 68 med at lave bælter. Jeg lavede bare om til metalsmykker. Så jeg havde en stor produktion, og der skete miraklet. Altså hendes veninder kunne godt lide mine øreringe, og deres veninder kunne godt lide mine øreringe. Så jeg startede simpelthen med at lave smykker. Og så jeg havde sådan en butik, altså bare sådan en kasse, øreringene hang der, armbåndene var der, jeg på gadesælger. Så jeg havde alle festivalene rundt omkring, og solgte smykker og øreringe, og levede af det. Jeg levede så også lidt af understøttelse. Begge dele levede jeg af i en længere periode, hvor jeg gik og lavede det. Jeg arbejdede ikke så smed. Jeg brugte mit smedehåndværk til at udvikle kunsthåndværk til at lave smykker. Men på et tidspunkt blev det så omfangsrig, det her, alle de der smykker, at jeg blev simpelthen nødt til at melde mig ud af fagforeningen og over i noget andet og væk fra understøttelsen. Så jeg kiggede op til fagforeningen og sagde på det, at jeg skal stoppe, jeg skal være kapitalist. Og det var sådan, fuck, skal du være kapitalist? For fanden, du er den mest røde kleinsmed i Odense. Ja, men det skal være kapitalist, det er der ikke nok at være. Så jeg startede min egen sølvsmed og ansatte nogle af mine gamle lærerkammerater fra Lindeværftet. Og så begyndte vi at producere smykker til modeindustrien, Bella Center. Det var alle de der haute couture-modeller fra Paris går. Det var der, vi solgte smykkerne. Så jeg havde alle de der, jeg kiggede blandt nogle af verdens smukkeste kvinder og solgte smykker og havde 3-4 kollektioner om året.
altså, det var fuldstændig anden branche, end den, jeg kom fra værftet. Det var meget stort spring fra Lindeværftet til, til modemæsserne på Billedcenteret. Men det gik faktisk fint, at jeg havde repræsentanter køre i Norge, Sverige og Finland og sådan noget. Og så blev det... Og det kunne jeg have levet af, tror jeg, resten af mit liv, hvis jeg ville det, men det gad jeg bare ikke. Jeg tænder ikke på penge. Jeg blev også enormt træt af de der repræsentanter, og det er også meget forlorent miljø, det der, i virkeligheden. Så jeg begyndte at lave smykkerne større og større. Når smykkerne kommer ud, jeg kan lige prøve at tage sådan en skulptur, så den kan have. Når smykkerne sådan kommer ud i den her størrelse, her for eksempel, ikke? Så siger folk, okay, hvor skal den så hænge, ikke? Altså, man kan ikke øreringe eller bæltespænder, kan ikke bære nogen steder. Hvad fanden skulle jeg gøre? Så stil den der, og så bliver billedhugger. Så der er mange, der tror, jeg, så min bane som billedhugger og kunstner er bare blevet sådan. Jeg er bare endt der. Og i virkeligheden har det været milliard strøtanker, der bare har gjort, at jeg er endt det her sted. Og da jeg gik, måske også fordi, jeg har en formidabel fantasi om, hvordan ser kvinder ud inde under tøjet. Så jeg arbejdede med de der foldere og modeller og hvad hedder det, bryster og lår og så videre. Og så kvinder, nøgne kvinder interesserer mig ikke. Det er noget værre, det er noget forvirrende. Væk med dem. Og så kunne jeg fortsætte, hvordan hun så ud. Og det er det, det handler om, den her. Og det viste sig så, at mange andre havde det også sådan. Også de kulturdesignere, jeg arbejdede med, som var bøsser alle sammen, hørt. De havde også den samme fornemmelse for folder, som jeg havde. Og så alle ville have min skulptur. Det er meget svært. Det er ikke nogen problem at lave kunst. Kunst består at slippe af med det. Men det kunne jeg. Og jeg solgte det på billeder, så jeg udstillede dem her. I stedet for smykker, så udstillede jeg de her skulpturer. Så det var meget usædvanligt at bruge modebranchen til at udstille mine modeller og solgte dem også igennem det. Og det gik rigtig fint. Og siden har jeg levet af at lave kunst. Jeg kommer klokken 8, cirka 7:45. Sidder vi og sludrer. Vi bruger faktisk en del tid på at sidde og snakke om morgenen. Alle os, der møder ind. Jeg har 10 medarbejdere. Vi har måske kun mødt en 3-4 stykker på det her tidspunkt om morgenen. Så sidder vi og slutter om livet og døden, og hvad der sker i verden, og hvad vi skal lave, og sådan noget. Men egentlig ofte sådan nogle snak om, hvad der sker i verden. Og så går vi i gang med arbejde, hvis vi går så bredt, måske går jeg rundt, eller så ved vi bare, hvad vi er i gang med. Nogle går i gang med at støbe, nogle går i gang med at lave skulpturer, nogle går i gang med at lave kontorer, nogle går i gang med alting. Vi har milliardprojekter kørende hele tiden. Så bliver jeg så rigtig altid forstyrret af en telefon, hvor jeg sidder og snakker med en eller anden der, omkring en aftale. Jeg går på kontoret og laver lidt på kontoret, og nogle gange går jeg så ud og laver en hel masse små skulpturer. Lige nu har jeg for eksempel lavet en hel masse små Hongkong-skulpturer med masker på og sådan noget. Jeg har så meget fint arbejde at sidde med. Det er altid meget, der skal lave det der meget fine, fordi jeg er jo gammel sølvsmed, så jeg er vant til at lave sølvsmykker. Jeg sidder og roder rummet det der. Så lægger jeg en del af. Men det så går jeg faktisk rundt og ser og kigger på det, til de andre også laver. Og sige, det skal lige være lidt anderledes. Måske skal vi prøve at lave den sådan her, eller den vej, eller noget lignende. Så jeg er vant til at gå og rette på folk hele tiden. Og alle folk accepterer også, fordi det er min skulptur, man skriver under på dem, kan man sige. Så det skal jo også hele tiden være en del af mit. Og så kan der komme nogle kunder ind. Det er jo åbent sted, så der kommer en del folk. Så er der måske en, der skal have en skulptur, og så spørger de, hvad har du en skulptur til mig? Eller så går man ind i butikken, og så går man så rent ind og siger, måske var den her en skide god idé til din kone, eller til din mand, eller hvad det nu har gang i, eller til din park. Og så sælger man måske sådan en. Eller det kan også, dagen kan også være, at vi er i gang med at stille nogle store skulpturudstillinger op. Så kører vi ud et eller andet sted i Danmark eller et andet sted og laver en skulpturudstilling med kraner og lastbiler og alt muligt andet. Og nogle gange tager jeg jo helt væk, altså rundt omkring i Europa, også med en hel masse folk herfra, hvor vi så også stiller ud og bor på hoteller og gør alle mulige, laver alle mulige aktioner. Så det er en ekstremt varieret dag. Altså jeg laver faktisk, kan man sige, det er sgu svært at vide, hvad jeg laver. Jeg virkelig farer bare rundt og laver alle de her kunst. Så det har jeg gjort altid. Jeg er fuldstændig lyststyret. Så hvis jeg ikke gider at lave skulptur den dag, så laver jeg bare være, så laver jeg noget andet. Og hvis jeg ikke gider at lave det andet, så laver jeg, altså jeg laver hele tiden noget, som jeg har lyst til. Og det tror jeg, de fleste af mine medarbejdere virkelig også gør langt den vejen. Så på den måde, det er meget specielt, det er meget anarkistisk sted, det her, på den måde, vi fungerer. Der er mange, der forestiller sig, at man bruger hovedet. Altså man tænker skulpturerne, eller man tænker kunsten, og så laver man den. Sådan er det overhovedet ikke. Hovedet kan i princippet ikke bruges til noget som helst. Man bruger som kroppen. Føles den rigtigt, den her skulptur? Er det lige præcis der? Og det er faktisk ikke hovedet, men kroppen, man bruger langt den vejen til at lave det. Så det vil sige, det er en intuition, og en fornemmelse for, hvordan skulpturen skal se ud, man arbejder med. Og den type arbejde ryger så igennem alt, hvad vi laver.
Vi har ikke sådan nogle faste manualer. Så det er vi vant til. Jeg er også vant til at fravælge ting. Når vi har sådan, vi har nogle gange, sådan, kommer der sådan en mand eller en kvinde, der har forstand på økonomi, for eksempel, eller marketing, så siger de, jamen, I kunne også lave en hel masse af dem der. Og så kunne I sælge dem der. Og så siger vi, ja, det kunne vi godt, give bare ikke. Og så bliver det sådan helt forstået, hvorfor gider I ikke det? Jamen, det er det, vi har fravalgt. Så vi har fravalgt. Vi fravælger hele tiden alle mulige steder, ting, vi ikke gider at lave. Ikke fordi vi kan tjene penge på det, det kan vi godt, men fordi vi ikke vil. Vi vil ikke tjene penge på det, vi gider ikke. Jeg gider ikke bruge mit liv på at sidde og lave små dimser og sælge. Det har jeg ikke lyst til. Og jeg gider heller ikke have, at nogle andre sidder og laver små dimser i mit navn og sælger. Det er der ingen, det er ingen interesse i. Og de bliver sådan fuldstændig frustreret, fordi de er vant til, at man hele tiden skal optimere økonomien eller stedet. Og det vil vi bare ikke. Jeg vil ikke. Så det her sted er også præget af min evne til at lege sig ind i tingene. Så alle leger i virkeligheden med mig, men det er selvfølgelig mig, der bestemmer, hvad vi skal lege. Altså, når man starter med at lave skulptur, så modellerer man det op med en grundmodel. Det kan enten være ler eller voks. Vi bruger voks her, fordi det er lettere for mig, fordi jeg har så mange assistenter, så kan jeg gå og rette på dem hele tiden. Ler skal man hele tiden dække til. Så vi bruger ikke ler mere, men så laver man en skulptur, kvinde, krop for eksempel, i voksen. Og når du har lavet den færdig, det kan tage lang tid. Nogle gange kan det tage måneder at lave sådan en skulptur. Nogle gange tager det måske kun 10 minutter. Det er lidt forskelligt. Men det tager sin tid at lave den her. Og det er det store arbejde. Det er at skabe skulpturen. Det, der ligger inde i en, skal ud i en form. Når du så har fået den i en form, så gør vi som regel det, at vi tager en silikonafstøbning af den. Og bagefter hælder vi voks i igen og hælder det ud. Og så får vi en hulskulptur. Den huleskulptur bruger vi så at renovere og ordne i overfladen. Putter gips rundt omkring den, lægger den ind i nogle meget store varmeovne, og brænder alt voksen ud og hælder bronze ned i hullet. Det er en elgammel teknik, som vi har gjort de sidste 7.000 år. Altså så vi er en del af en slægt fra bronzealderen. Den her branche har ikke udviklet sig siden bronzealderen. Vi laver nøjagtigt det samme, som vi har gjort de der mange, mange tusind år. Det er den ene teknik. Den anden teknik er, at vi har voksfiguren, og så har vi nogle store elektrogalvaniske kar, hvor vi putter dem ned i og putter kår ovenpå dem. Så det er en anden måde at lave dem på. Så brænder vi voksen væk. Det giver en meget speciel overflade. Og jeg er den eneste, der bruger den der galvaniske støbning i verden, tror jeg. Der er ingen andre, der bruger den. Den er helt usædvanlig. Men jeg har genopfundet den, kan man sige. Det er ikke mig, der har opfundet den. Den blev opfundet for flere hundrede år siden. Men det er mig, der har brugt den og taget den op, især i det her omfang. Vi har rigtig, rigtig mange reaktioner på min skulptur rundt omkring. Altså det værste, der kan ske, når man laver en skulptur som mig, en svinehund for eksempel, stiller en stor svinehund om på gaden, det er, at folk bare går forbi den. Når der står en svinehund, så går det forbi den. Det fungerer ikke. Så når man stiller en skulptur, så skal der allerhelst ske det, at folk de siger, fuck, der er en, der har stillet en skulptur der. Og lige efter lidt, så er det en, der siger, jamen det er jo fordi, den er stillet sådan og sådan. Og så er der en masse interaktioner omkring den her skulptur. Det er virkelig det, der er interessant. Og det foregår i pressen, det foregår på stedet, det foregår alle mulige steder. Og det er jo det, jeg laver i hele verden. Når jeg stiller en skulptur, skamstøtten, en meget 8 meter høj skulptur, op i Hongkong for eksempel, i 1997, lige før Kina overtager Hongkong, stiller den op sammen med demokratibevægelsen der. Og den handlede om massakren på den himmelske fredsplads, noget som Kina absolut ikke vil snakke om. Når Kina så overtager den her skulptur, så overtager det altså både Hongkong og skulpturen. Så den står, jeg har fået snedet et mindesmærke ind i Hongkong omkring massakren inde i Kina. Og det er sådan nogle små finurlige tricks, jeg laver hele tiden for at få tingene til at fungere. Og det er klart, det kræver et enormt organisationstalent og en meget stor samarbejdsevne sammen med alle de mennesker, vi arbejder sammen med. Så det er virkelig ikke, kan man sige, det er kineserne, der stiller den op sammen med mig, og det er dem, der er i opposition til Kina. Og så det øger også en permanent udvisning af Kina. Så man kan sige, så det er altid de der interaktioner, der er det allervigtigste, når man laver kunst, som jeg gør. Og det er det, jeg arbejder i hele tiden. Der er mange, der siger, at jeg er sådan en provokunstner. Det er der mange, der kalder mig. Men, og det er lige smule ret, fordi at vi jo, der skal være en vis grad af provokation i elementet, så fungerer det simpelthen ikke, den her happening. Så de er lidt ret, bortset fra, at jeg er noget andet end provokunst, fordi jeg rent faktisk mener noget. Altså, jeg er faktisk en af de kunstnere, der mener også noget konkret om verden, og jeg laver meget store alliancer med dem, jeg arbejder sammen med. Så det er ikke sådan, at de bliver provokeret af det. De er i virkeligheden en del af provokationen. Altså, de vil sammen med mig om det. Så når jeg stiller op i Hongkong, så er det deres kultur. Når jeg stiller op
jeg har også en skulptur stående i Mexico, der er lige så stor, så er det mexikanerne, det mexikanske indianernes skulptur, og det samme i Brasilien, så er det brasilianernes kultur, eller afrikanerne, hvem jeg nu arbejder sammen med. Så jeg bruger rigtig, rigtig meget tid, måske er skulpturen bare toppen af isbjerget. Alt det andet nede under er virkelig det der enorme samarbejde, vi har med folk på hele kloden. Jeg får kunstner ind fra hele verden, måske fordi det sker af sig selv. Det sker hver gang, vi laver samarbejde. For eksempel i Mexico har jeg lavet et stort samarbejde med at stille en skulptur op. Og det gør jeg sammen med en masse kunstnere og intellektuelle i Mexico, hovedsageligt skuespillere i øvrigt, og arbejder tit sammen rundt omkring i verden. Og det gjorde, at og der var en dansetrup herovre. Jeg lavede sådan en udstilling, da jeg kom hjem fra Mexico, og lavede en udstilling her. Der kom en dansetrup af gadedrenge fra Oaxaca-området. Og de var hernede, og de gadedrenge blev mine venner. Og kom tilbage bagefter til Danmark og fik en kunstuddannelse af en organisation, der hed Tinko op i Aalborg. Og så skulle de også lære billedhugning, så kom det ned til mig. Så jeg lærte dem at lave skulpturer og sådan noget. Og det er mange af dem, hele den her udstilling, der er lige i øjeblikket, er for eksempel en af mine gamle gadedrenge venner, der så er blevet stjerne i Mexico, og også i USA i øvrigt, og sælger nogle enorme dyre billeder nu. Men de startede faktisk hos mig som elever. Så nogle gange, når jeg er i Mexico og andre steder, så er jeg sådan en slags, det lyder lidt mærkeligt, den mærkelige dansker, der tager sig af mexicanske kunstnere. Sådan er jeg sådan lidt. Så derfor kommer der en hel masse mexicanske kunstnere, men det kommer også alle mulige. Vi har også haft japanske kunstnere, vi har haft tyske kunstnere. Der var to lesbiske piger, der stod til os i Kassel i forbindelse med nogle store udstillinger, der hedder Documenta i Kassel-området. Som bare synes, at jeg var det mest interessant, at de unge havde været nærheden af. Og de flyttede op i en bil, der hed Pussy Wagon, og boede herovre og arbejdede for mig flere måneder. En amerikansk kunstner, der sagde, at man bygge skamstøtten op. Så jeg er vant til at inddrage store mængder af mennesker ind i mit arbejde. Også når man laver sådan nogle store aktioner. Altså, vi har jo ikke råd til at have ansatte. Jo, det har vi. Vi er ansatte til grundansatte. Men vi er ikke, når vi skal lave svinehund ud i hele Europa, har vi jo ikke råd til at ansætte 100 mand. Så vi får 100 frivillige, der vælger at tage ferie og hjælpe mig, eller folk, der vælger at flytte ud her, folk, der bor her. Så giver vi mad og tøj, han har sagt, og så arbejder de og lærer det her håndværk. Så vi bytter håndværk. Så de hjælper mig, jeg hjælper dem. Og der er mange, der også kommer ud for at se, hvordan fanden kan man påvirke verden fra et lille bitte lortested i Næsby i Odense. Det her sted burde jo i princippet have ligget i Berlin eller i New York eller noget andet. I hvert fald ikke i Odense. Men det er ligegyldigt for os. Det er ligegyldigt, der ligger i Odense, fordi at vi, vi arbejder så meget udadtil, og vi har så mange kontakter, så det er ligegyldigt, vi kunne have ligget i Nørre Nebel eller et eller andet sted, eller et eller andet endnu værre i Nordfinland. Men vi har så bare valgt at være her, fordi jeg tilfældigvis var her. Så på den måde er vi, jeg tror, Odenseanerne opfatter os som en Odense sted. Men det er vi slet ikke. Vi er et fuldstændig globaliseret, internationalt sted, og jeg er fuldstændig globaliseret rundt i bolden. Så jeg føler mig godt nok som dansker og fynbo, men jeg kunne godt være noget andet. Jeg er også gift med en kvinde, som er fransk og ungarsk og dansk, sådan en blanding af det hele. Så jeg også giftet mig ind i et globaliseret miljø. Altså, i starten der lavede jeg de der kvindekrop, fordi det var det, der interesserede mig, måske også fordi jeg var en del af tøjbranchen. Men det ændrede sig på et tidspunkt. I 1993 eller 1989, da Berlinmuren faldt, ændrede min verden så langt hen ad vejen, fordi jeg havde egentlig forestillet mig, at efter da Berlinmuren faldt, så blev verden ens. Så flyttede vi muren fra Berlin, stenene fra Berlinmuren, og så kunne vi på den måde få en hel verden. Men det blev jo bare sådan. Vi flyttede alle stenene fra Berlinmuren, flyttede vi rundt omkring Europa for at undgå, at kan vi sige, de fattige kom ind til de rige. Det er også der, de rige i den her sammenhæng. og det var skuffende. Det var ikke det, jeg havde regnet med. Plus at den jugoslaviske borgerkrig kom, det var næsten endnu værre. Altså folk de begyndte at slå hinanden ihjel på den mest bestialske måde. Der opstod nye koncentrationslejrlignende og massakre i Europa, altså i midten af Europa. Og det rystede mig. Jeg tror, jeg havde forestillet mig, efter Auschwitz ville vi aldrig gøre det mere, at Auschwitz var indlæret i vores civilisation. Og lige så opdagede jeg, at det var det overhovedet ikke. Det blev simpelthen, at vi var, at vi gjorde næsten det samme. Og jeg fik nogle nye helte. Sigmund Baumann, som var en jødisk filosof, som blev en af mine helte, som beskrev moderniteten. Moderniteten, det er det, vi har her.
i virkeligheden var forudsætning for Holocaust. Altså det var de modernistiske principper, der gjorde det muligt at slå 6 millioner ihjel. Det var måden at producere biler på, for eksempel. Man brugte bare til at producere død på. Det var den ene ting. Den anden ting var hele darwinismen, som jo var opløsningstidens brud med det gudsgivende menneske. Og sådan noget. I virkeligheden blev brugt af Hitler til at begrunde, hvorfor man skulle slå jøderne ihjel. Fordi de forurenede den ariske race, derfor skulle man slå dem hjem. Og til det virkelig var det darwinismens principper. Og det havde jeg ikke gennemskuet. Jeg havde ikke gennemskuet, at den der modernisme og den måde, vi tænkte på, i virkeligheden var tæt forbundet med det massedrab, som den europæiske civilisation lavede på jøderne. Så det rystede mig, fordi jeg tænkte, hold op, hvis det nu viser sig, at det grundlag, vi bygger hele vores civilisation på, i virkeligheden har resulteret i et massegrab. Hvad kan det så forhindre, at det gør det igen? Og det samme, jeg fik en anden jødisk filosof, der blev Hannah Arendt, som blev min, en pige, der lavede ondskabens banalitet. Og de skulle se, hvordan hun sagde, når man var nazist for eksempel, og kastede jøderne ind i ovnen, så var man godt klar, at man var ond. Men så siger han, at det ved man ikke rigtigt. Man bevæger sig skridt for skridt, millimeter for millimeter, og lige pludselig er man sådan. Og hele kultur kan bevæge sig i den retning. Og når hele kultur bevæger sig, så opdager man ikke. Det er som at stå på en drejescene, og lige pludselig så Inger Støjberg er ens moralske Nordpol. Det er det, der er problemet. Og man opdager ikke, at man har flyttet sig vanvittigt meget etisk og moralsk. Og hele den frustration, som jeg fortæller om her, eller den filosofi, og den ændrede al min kunst, fordi at jeg blev rystet, fordi jeg, for fanden, hvis man ikke har noget anker, hvis man ikke ved, man bevæger sig, hvordan opdager man så, man bevæger sig? Det er jo et ret godt spørgsmål. Så jeg blev simpelthen bange for at ende, ikke som Hitler, men som Inger Støjberg måske, sådan et eller andet den retning, så jeg valgte at springe ud som pladerhumanist. Så i 1993 sprang jeg ud som pladehumanist. Og en pladehumanist er sådan en, der sætter sig ned og siger, vi vil ikke have, de drukner af middelhed. Jeg vil ikke have, at vi ikke tager imod flygtningen, når de banker på vores dør. Så siger folk, hvad vil du så gøre ved det? Så siger det ved jeg sgu ikke. Det kan jeg simpelthen ikke overskue. Jeg vil smide ud af 8. klasse, det er jeg simpelthen ikke klog nok til. Jeg vil godt være med til at betale. Det er det springende punkt. Jeg vil gerne være med til at give en år næsten alt min rigdom for at undgå at blive forrådet. Og det frigav mig. Og det frigav alt min kunst. For det er grunden til, at jeg ikke havde gjort noget ved de der børn i Afghanistan, var, at jeg ikke anede, hvad jeg skulle gøre ved det. Altså, det var lettere, da jeg var socialist og politisk aktiv, der vidste jeg bare, hvad jeg skulle gøre, og det vidste jeg ikke. Så jeg fandt jeg, at jeg kunne også bare gå med min frustration. Ligesom jeg gik med min frustration over at lave smukke kvindekroppe, som jo måske handler om seksuel frustration, så brugte jeg frustrationen over at være en del af en verden, som jeg synes blev mere og mere forrådet, til at lave skulptur. Og derfor lavede jeg Happening, min indre svinehund. Og satte den ud over hele Europa. En kæmpe happening. Vi havde 22 svin ulovligt sat. Vi havde 100 mand i gang på det tidspunkt, som hjalp mig med det. Så jeg overviste folk om, at det simpelthen, at vi skulle lave det, som et symbol på den forråelse, som Hannah Arendt snakker om. Det var min indre, det var min egen indre svinhund. Det var angsten for, at jeg selv landede i den der position, som man har gjort før i Europas historie. Og siden dengang har jeg lavet både mine smukke kvinder, det gør jeg stadigvæk, men jeg har også lavet de der meget store politiske happenings, som alle sammen handler om forråelse. Jeg tror, der er rigtig mange, der tror, at det er forskellige happenings, og det er forskellige idéer. Det er det ikke. Det er nøjagtigt den samme grundlagsidé for mig, som jeg arbejder med. Det er simpelthen angsten for forråelsen, angsten for min verden ender et forkert sted. Så alt, hvad jeg laver, handler om det. Og det ændrer min kunst. Så derfor laver jeg, og det er der, min hovedinspirationskilde er. Det er i virkeligheden, hver eneste dag, når jeg åbner avisen, og hver eneste dag, vi sidder og snakker på morgenbordet om noget, der er sket, det er, Trump har sagt det, eller nu har Kina sagt det, eller noget andet, så tror jeg, jeg bliver rædselslagen. Nu er miljøkatastrofen et eller andet, så jeg bliver rædselslagen. Jeg reagerer måske ligesom Greta Thunberg lidt. Barnet i mig siger, fuck, det må vi gøre et eller andet ved. Eller det må vi reagere på. Og det bruger jeg til at lave kunst af. Det er simpelthen det brændstof, jeg bruger til at lave kunst af. Den er lavet til Hongkong-projektet. Den her. Og vi har nogle meget store, der står på Slotspladsen, men den her er lavet til det. Og så er det så de der små pins, jeg laver. Den er lidt for stor, at stå den her. Så jeg ser lidt voldsomt ud til. Hjælp! Jeg er blevet druknet her. Som er varme, og det gør, at vi kan bløde.